Jeg har kun et krav, det er det rent eventyr. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. Hvad vælger du? Hvad vælger du? Ja, og så er det der. Det smager sikkert vildt godt. Wow. How you open the shit? This is good. This is good stuff. Yes. Det ser lækkert ud, det der. Må vi lige se en ordentlig slurk. Det smager fucking dårligt. Det er det skrækkeligste, vi nogensinde har købt. Når jeg føler mig lidt småtørstig, så drikker jeg noget japansk urtedrik. Det er fandme i Japan for helvede! Prøv at se hernede. Fucking sindssygt. Jeg vil få en bungee jump. Nej, jeg tror vist ikke, du vil. Jo, jeg vil. Nej, du. Ja, vi mødte en sjov japaner. Han fortalte, hvordan han havde sit liv. Det var wake. Ski. Det begyndte at sne. It's beautiful. Woo! Very nice. Tomorrow will be beautiful with new snow. Og hvad med vores bil her? Vores eget bil. Der er plads til det hele. Bam. Skide godt. Godt kørt. Godt kørt. Rulle med hældning. One ski! Eller en ski. Fanden blev den af? Ups. Men jeg faldt ikke. Jeg er på 7-Eleven. Jeg har købt en is. Ej, købt chaufføren. Sushi. Jeg ved ikke, hvad der er i. Det ser lækkert ud. Shit. Der er en flyvende japaner. Ja. Smager af laks og mayo. Ja. Og ris. Og meget ris. Men det smager godt. Vi bor lige nu hos en lokal familie, som har givet os 2 dejlige senge gratis, hvor vi nu har boet i 2 dage. Man kan sige, at madrasserne er ikke lige frem super tykke, men i Japan style. Good morning. Shima means a stripe, so striped tiger. Okay. Good morning. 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 シリア難民の若者を日本人が留学生として受け入れる支援事業が始ま Det er udluftning. Noget andet lækkert. 日本政府は今後5年間で250人の Det er vores lille Pokémon-figur. Ja, her er et lille Pokémon. Ja. Kan jeg sidde på?